Nu er det sidste dag i Paris, og vi har lige gjort os klar. Vi skal ud og finde morgenmad nu, så let's go. So if I'm mega cloud to go. Taxi is also ready. Very hungry. Hungry after you. Vi har fået ekstra tøj og ekstra kufferter af peppermayo, så bare mega søde. Så er de lige været inde og købe et souvenir. Yay! Skal jeg snakke dansk? Nej, ja, du skal snakke dansk. Sightseeing in Paris. Og så har jeg købt en baguette. Jeg har fået lidt papir på bordene, så vi ikke spilder. Du grisser. This is for you. Thanks, Alma. Nu har vi spist. Vi er tilbage til The Airbnb. Og skal vi til lufthavnen. Så alt muligt to go. Pande chokolade. Pande chokolade. Nå, pande chokolade. Vi er lidt presset, så vi skulle lige have en trøstesnack. Så bliver der altså bare pakket. They're all sleeping. Nu venter vi på, at vi skal borte, og vi sidder og nørder lidt Blockblast her. Lugter Oreo. Skal lige med en? Jeg skal sove for mig i den skid. Ja. Ses i Danmark. Nu er vi landet i København, og nu skal vi hjem og sove. We love Paris.